Velkommen til ugens andagt, første uge i november. Og andagten har to afsnit. Først en illustration, og derefter nogle ord. Vi tænder lyset. Illustrationen er fra Allhelgens søndag, hvor man fejrer Halloween med fest og uhu og uhygge og med skeletter og med spøgelser. Og det er alt sammen for sjov. Men i den kristne menighed fejrer vi ikke Halloween, men vi fejrer Allehelgens søndag. Og det er for alvor, og det er med opstandelse og med håb og med glæde. Og illustrationen, det er det lagen her, som kan være et spøgelse for sjov. Men klipper man hul i et lagen, så får man en dragt, en hvid dragt, og den kan minde os om den hellige dåb. Den hellige dåb, hvor vi blev iklædt de hvide klæder, som vi også skal stå med i himlen for Guds trone, frelste ved lammet. I den hellige dåb blev vi renset ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde, håb og glæde, og det er for alvor. Og derfor så begraver vi vores kære, som troede på Jesus og var døbt, og vi synger glade opstandelsessange ved graven. Emnet er, det folk, der sad i mørket, har set et stort lys. Matthæus kapitel 4, vers 16. I stedet for Halloween med skeletter, skræk og spøgelser for sjov, fejrer vi i kirken Allehelgens dag med lamets opstandelse, fred og englevagt for alvor. Vi takker Gud for dem, som døde i troen på Jesus og fik de hvide klæder i dåben. De er hos Gud i saligheden, de ser Gud i herligheden, og vi ser Gud i evangeliet. Her er håb og fred og englevagt. Det behøver vi jo også hver især. For mørket rammer os alle, også midt i livet. Der kommer ensomhed, skyld og skam, og der er et stort mørke der, hvor at vi mennesker findes. Det kan være en dreng i skolen, som har oplevet noget mørkt og trist i sit hjem og tager mørket med. Det kan være en ung, som er bange og ikke kan se, hvor vejen går rent moralsk. Det kan være en ung voksen, som mærker, hvor svært det er med familie og børn, enten fordi man er alene, eller fordi man oplever mørke og svære dage i sit ægteskab. Eller det kan være en anfægtet og bange kristen, som har mange nederlag. Og disse nederlag er som et mørke, der omslutter og ikke er til at fordrive. Ind i dette mørke lyser Jesus Kristus. Matthæus skriver i kapitel 4, vers 16 og 17. Det folk, der sad i mørke, har set et stort lys. De, der sad i dødens land og skygge, for dem brød lyset frem. Fra deraf begyndte Jesus at prædike, omvend jer, for himmeriget er kommet nær. Ligesom ingen af os er herre over solens lys, må vi også vente på evangeliets lys. Vi må vente til solens lys bryder frem, og vi må vente til Gud taler til os. Og det gjorde han, da Jesus kom og prædikede, og det gør han også, når evangeliet lyder i kirken, og når vi må læse det hjemme. Og evangeliet på Allehelgens søndag 1. november er, salige er de fattige i ånden, for himmeriget er deres. Salige er de, som sørger, for de skal trøstes. Salige er de, som forfølges for mit navns skyld, for himmeriget er deres. Sådan lyser Jesus ind i vores mørke. Solopgangen fra det høje besøger og skinner for os, som sidder i mørket og dødens skygge. Amen. Ønsker jer en god uge.